Og Ja. den optager faktisk nu, og Den du optager kan, se, lyd. du kan se, at mikrofonen den virker. Eller så kan du kigge på mikrofonen, hvis der kommer noget ud. Så hvis du kører musen herhen, så vil den rent faktisk bruge. Det kan jeg godt, ikke? Hold fjernen, det her. Bare tilbage, ja. Du kan også, hvis du bare peger med musen, så vil der komme sådan en cirkel rundt omkring. Ja. Så man kan meget lettere. Det jeg så vil kunne gøre, det vil simpelthen spike. Det her, det er bare sådan en gæld, hvad jeg skal have i timen. Ikke? Det vi skal have i timen er de her spørgsmål, skal vi se en YouTube, og sådan noget lignende. Ja. Det vil så lægge ind over og præsentere for dem. Mm-hmm. Ja. Okay. Super. Jeg skal tage det ud. Tak. Du skal lige kigge på Don, når du er færdig. Ja. Hej 3G. I forløbet om den kolde krig er vi nået til Kuba-krisen. Kuba-krisen forløb fra 16. til 28. oktober 1962. Det var handlet om sovjetisk udstationering af atomraketter på Kuba. Det, der er spændende ved Kuba-krisen, er, at for første gang under den kolde krig kom supermagterne i direkte konfrontation, som ellers var blevet undgået i det meste af den kolde krig. Vi gik på en kilde, nærmere bestemt John F. Kennedys tale den 22. oktober 1962. Det værktøj, jeg skal bruge til at analysere kilden, er den, der hedder historiskmetode.weebly.com. Den har vi brugt før. Gå ind på den, og gå ind under spørgsmål til kilden. Der er en række spørgsmål, vi kan starte med til en vægtelsesmæssig kilde. Hvis vi starter med kilden til hvad? Altså, hvad er det for en type kilde, vi har med her? Og det er en offentlig tale, tv-tale. Det, den offentlige gør som regel, at den er mere pålidelig, for eksempel. Kildens hvornår? Ja, det er jo interessant her, fordi den foregår under krisen. Så det er faktisk en orientering, men også et budskab, fordi den anden part, russerne, jo også ser den her tv-tale. De har jo også folk i Washington, fra ambassaden for eksempel, der ser med. Så det er på den måde, altså både en kommunikation til den amerikanske befolkning, men også til russerne. Kilden til hvem? Og det er selvfølgelig præsidenten Kennedy, der holder en tale til sit folk. Men altså også til russerne, også til FN, også til de allierede rundt omkring i verden. Hvad det er om amerikanernes opfattelse på situationen. Det er en tv-tale igen, det gør jo, at det er faktisk hele den amerikanske befolkning. Og man må regne med i denne situation, der har været ganske meget højt procent af befolkningen, der har kigget med. Kilden til hvor? Måske ikke så interessant i denne her situation. Og dog, man kan sige, at den er sandsynligt skrevet og holdt i Washington. Og det interessante sådan rent vormæssigt geografisk, det er, at Washington faktisk er inden for rækkevidde af de atommissiler, der er opstillet på Cuba. Så på den måde er geografien jo altså blevet lidt interessant. Kilden til hvorfor? Ja, det er jo en demokratisk valgt præsident, der orienterer sit folk. Og prøver at forsikre dem om, at han varetager landets interesser. Der er det, man kan sige, det er, at der er midtvejsvalg på vej i USA, og der vil han jo gerne stå stærkt, så hans parti, Demokraterne, kan få flertal i kongressen. Hvis vi går lidt videre til kilden til hvordan præsidenten fører sin sag, så hopper vi over i selve talen. Ja. Og der kan man kigge på forskellige ting. Man kan for eksempel kigge på, hvad er det for nogle anklager, som præsident Kennedy fremsætter mod russerne. Og der kunne vi sige, at han skriver et antal offensive raketstandpladser er nu under forberedelse på denne ø, Cuba. Og formålet at rette angreb med kernevåben på den vestlige halvkugle. Og så siger han så, kan gå videre. Gromyko erklærer den sovjetiske udenrigsminister erklærer, at den sovjetiske bistand til Cuba udelukkende til fordel at bidrage til Cubas forsvarsevne. Ingen måde var offensiv, ikke? Altså han understreger simpelthen, at Gromyko lyver, ikke? Denne ikke er udsindfærdig. Han kan
også videre, at han konstaterer Kennedy, at i denne forstand øger raketerne i Cuba en allerede klar aktuel fare. Ja. Kennedy går videre med anklagerne, kalder det en overlagt, udæskende og umotiveret forandring i status quo. Og kalder det, der er foregået, siger, det er foregået under en kåbe af hemmeligholdelse og svigt. Og så siger han jo også, at i modsætning til russerne siden 2. verdenskrig, har vi ikke noget ønske om at beherske eller besejre nogen anden nation. Vi påtvinger den befolkning vores system. Så det er en sidste til russerne. Hvorfor forholdsregler Kennedy så til den amerikanske befolkning, så vi er interesseret i at høre. Vi har opretholdt den mest indgående overvågning af den sovjetiske militære koncentration på Cuba. De har sikret utvetydigt, og de har så talt med Gorbachev også blevet nævnt, ikke? Og igen, i det her handler til vores forsvar. Så en vestlig halvskules sikkerhed, så har de gjort det her. Hvor en streng karantæne, så vidt alt krigsmateriel og alle skibe. Uanset hvilken er på vej til Cuba, og hvilken nation som vil blive afvist, hvis det konstateres, at de medfører ladning af offensive våben. Han giver også lidt håb til russerne, at de ikke omfatter transport af livsfornødenheder. Det gjorde russerne i Berlin i 1948. Så siger han også, at det vil være også landspolitik. Hver nuklear raket, der afføres fra Cuba mod en nation på den vestlige halvkugle, bliver betragtet som et angreb af Sovjetunionen på de Forenede Stater. Et angreb, der kræver fuld gengældelse mod Sovjetunionen. Her er det interessant, det betyder faktisk, at hvilken med en nuklear raket, altså en atomraket, der afføres fra Cuba, betyder faktisk fuld atomkrig. Det siger også noget om, hvor høje indsatserne er. Til sidst kigger vi lidt på de budskaber, som Kennedy fremsætter. Først og fremmest er det selvfølgelig budskabet til amerikanerne. Bare roligt. Bossen er i kontrol i krisen her. Det er alvorligt, men der er styr på sagerne. Tag det roligt og stemme demokratisk til valget. Men så er der også en opfordring til formand Khrushchev til at bremse og eliminere den kyniske udæskende trussel mod verdensfreden og mod det stabile. Jeg sidder og video for fanden. I sidder og råber. Ja. Jeg er meget gennemsnitlig. Jeg opfordrer ham en videre til at opgive den kurs og være med i en historisk indsats for at gøre enden på det farlige rustningskrig. Der er en chance for at føre verden tilbage fra ødelæggelsens afgrund. Det siger noget om, de er ret bevidste på det tidspunkt ved den her kolossale fare, ved det man kalder terrorbalancen. Og så siger han selvfølgelig, og det er jo sådan nok mest til indrigs brug. Vores mål er jo magtens sejr, men at retten skal sidde i højsædet. Ikke fred på frihedens bekostning, men både fred og frihed her på den vestlige halvkugle, og håber vi hele verden med Guds hjælp vil dette mål blive nået. Ikke? Og der er det helt klart, at han taler til amerikanerne, og måske særligt de amerikanske. Slut herfra.